Hvad er det, I serverer? Henning, hvad er det, I serverer? Jamen det er... Det er rå husplads. Nej. Claus, hvad er det, I serverer? Det ved vi ikke. Det er kun for folk, det er for folk med stærkt helbred. Den der. Hvor mange er der tilbage? Hvor mange har du derovre? Ja, der kommer noget mere lige. Hvad med folk med godt helbred? Det er næsten et godt helbred til det, jeg spiste det her. Det er jeg helt sikker på. Hvor mange tallerkener er der? 5, det er godt nok. 5, det passer. Skål.